Skal du have. Og det er jo fuldstændig rigtigt. Når vi sådan kigger på vores ambitiøse klimamål bare herhjemme og siger, at vi om sådan en 10 år har reduceret drivhusgasserne med 70%, altså om 10 år, ja, så har vi alle sammen sådan sandsynligvis oplevet både, hvad det kræver af teknologiske udviklinger, men også, hvad det kræver af tilpasning, sådan helt på hverdagsniveau. Og en central spiller i den øvelse, det er nemlig lige præcis vores kommuner. Det vil kræve kloge, innovative og ambitiøse løsninger, sådan at indfri de der lidt abstrakte klimamål. Så er der nogen, der er mand for at bygge bro for det abstrakte til det helt konkrete, så er det selvfølgelig vores kommuner personificeret ved KL's formand, Jakob Bundsgaard. Velkommen til. Det er det, som man kalder en tall order, altså at gøre det der abstrakte, sådan helt hverdagskonkret, men du har et bud på det. Værsgo. Jeg skal i hvert fald prøve, og tak fordi jeg må være med her i dag. På sådan en fantastisk smuk morgen, så kan man godt sådan mærke en spirende optimisme. Og da jeg sad her i morges ved morgenbordet sammen med min familie, så må jeg sige, at jeg havde nok ikke for et halvt års tid siden forudset, at min 10-årige søn ville sådan spørge interesseret ind om den der Pfizer-vaccine nu var kommet i tredje fase. Det er den. Og der er jo tro på, at vi faktisk kommer ud på den anden side af det her corona-moras, vi står i. Og så er der jo i den grad grund til at komme ud på den anden side med fuld fart på og med troen på, at vi faktisk kan skabe en bedre fremtid. Og jeg skal ikke lægge skjul på, at jeg er ret vild med EU. Og det er, fordi jeg er helt pjattet med fællesskab. Og når vi kigger på nogle af de allerstørste udfordringer, vi står og kigger ind i, så kan de kun løses i fællesskab. Når det handler om at skabe en grøn omstilling, hvor vi for alvor tager hånd om de store udfordringer, der er med at skabe en bæredygtig vækst i fremtiden, jamen så er der kun de store fællesskaber. Og det største og stærkeste fællesskab, som vi som nation er en del af, det er det europæiske fællesskab. Forudsætningen for, at vi kan finde de rigtige grønne løsninger, det er, at vi gør det sammen med andre stærke kræfter. Og vi tør satse både de forsknings- og innovationsmidler, der skal til, at vi tør sætte os selv og vores viden og kompetence i spil. Det har vi gjort rigtig dygtigt i Danmark igennem rigtig mange år efterhånden. Og derfor er de nye EU-programmer, eller de justerede EU-programmer, en fantastisk mulighed for at tage del endnu stærkere i den fremtid, der nødvendigvis må byde på nogle grønne løsninger, der kan skabe en mere bæredygtig udvikling. Kommunerne spiller en afgørende rolle i den grønne omstilling, og vi ved, at det næste 7-årige budget i EU kommer til at blive udmøntet under en overskrift, der handler om klima og om klimadagsordenen. Nu har, jeg tror, både Polen og Ungarn vist nedlagt veto i øjeblikket, men så snart vi får det på plads, EU-budgettet, så får vi altså nogle enormt stærke muskler, vi kan bruge til at forfølge de målsætninger, vi har, både som EU, men jo også som nation, og ikke mindst som kommuner, hvor de fleste danske kommuner, for ikke at sige næsten alle danske kommuner, har fuld fart på den grønne omstilling og tager del i de konkrete løsninger, der skal til for, at vi kan lave forandringer, der virkelig slår igennem. Og det er jo altid forankret geografisk, når det kommer til stykket. Og derfor er det også altid forankret i en kommune, når vi skal lave de her forandringer, som er store og svære, fordi det jo både handler om og selvfølgelig at finde de rigtige løsninger, men det handler jo altså også om at påvirke vores allesammens adfærd. Så det korte lange er, at kommunerne er klar til at være en vigtig strategisk samarbejdspartner med vidensinstitutioner, med virksomheder, og til at tage del i også noget af det internationale samarbejde på tværs af de europæiske grænser, der er nødvendigt for, at vi kan finde de rigtige løsninger. Den ramme, vi træder ind i lige i øjeblikket, det er en ramme, som er udviklet i et samarbejde med Realdania,
DK 2020, som jo både er en forståelsesramme, så vi måler vores klimaindsats på samme måde på tværs af alle 98 kommuner og regionerne. Men det er jo også en ambition om, at vi alle steder får helt konkrete handlingsplaner. Og hvis de virkelig skal batte noget, hvis de skal sikre, at vi når vores 70% målsætning, jamen så er de nødt til at blive omsat til noget, der er helt konkret og hverdagsagtigt ude i kommunerne. Der har vi brug for, at vi får hjælp fra jer, fra de netværk, I er en del af, og at vi i fællesskab også finder vej til de gode samarbejder på tværs af landegrænser, så vi kan tappe ind i den meget, meget, meget store ressource, der ligger på bordet til at lave nogle af de her ting på EU-plan. Jeg synes, vi har alle forudsætninger for at gøre det, og kommunerne er i hvert fald klar til at tage del i den grønne omstilling som en forudsætning for, at man er relevant og interessant i fremtiden, også som samarbejdspartner. Så jeg tænker, at når vi kigger ind i de store udfordringer, der er, jamen så er der grund til at hylde det stærke fællesskab, og også finde vej til at for alvor få det til at spille og fungere. Og at vi støtter op både om de programmer, der er, og bruger dem aktivt, så Danmark fortsat kan være allerforrest i den grønne omstilling. Jeg er ikke et sekund i tvivl om, at det her er både et konkurrenceparameter, når man kigger på nationer, når man kigger på kommuner, når man kigger på organisationer, og ikke mindst, når man kigger på virksomheder. Hvis man skal være relevant, og hvis man skal i virkeligheden få lov til at få indflydelse på de forandringer, vi skal skabe for at skabe bedre rammer om menneskers liv, så er det helt afgørende, at vi lykkes med det her. Og det kan I hjælpe til med, og er helt sikker på, at de store programmer, der er, de kan understøtte den store ambition, der er, og de mange kræfter, der gerne vil arbejde.